er ikke engang så varmt. Ikke så varmt som vi frygtede. Det er omkring 30 grader, men vi er selvfølgelig heller ikke nede i bunden. Jeg tror, det er omkring 30 grader. Det er nok også noget at gøre med det rimelig skydelige øjeblik, som vi kan se, hvis man kigger op. Det kan man se, der er rimelig skydelige øjeblik. Men det mest mærkværdige ved det her sted, det er simpelthen stilheden. Det er helt utroligt. Drenge, vi er nu i Las Vegas. Vi har sovet på det mest crappy hotel i går. Kakerlak over det hele. Til ingenting virkede. Og jamen altså, Aladdin han boede også derinde, det var lort. Nu sover vi så på det absolut billigste hotel, vi overhovedet nok kommer til. Billigere end i går. Billigere end det hostel, vi var på. Og jeg synes lige, I skal take a look around her. Billigere end Crab Motel med medfølgende kakerlak. Og jeg synes også lige, I skal kaste et blik hen på vores fjernsyn her. Det er simpelthen det, som vi allerbedst kan lide ved det hele. Altså, der er sgu billeder af alt muligt, mand. Hvem har 40 tommer tv plasma i et hotel? Ja, hvad koster det her? Var det 200 et eller andet for det hele? Jeg tror det var, ja, det var i hvert fald $40, tror jeg. 100 lap eller noget per mand. Yes. Terribles Hotel. Så har vi også pool hernede, swimmingpool. Kan du åbne den? Så kom der hjernen lige fra jakken. Det sker nogen gange. Det skal ikke tage af. Nå, vi kan ikke kigge. Det er lige myggenet. Men vi har pool hernede. Og så egen gårdhave. Ligger Las Vegas Strip, jamen altså ikke længere en gårdafstand herfra. Så det er... Kunne det være meget bedre? Det er jo... Ja, det er lige det, jeg skulle sige. Sådan. Aha. Der er lige en mater vækket, eller hvad? Aha. They're all yours. See a couple others. Christine, hold on. Look, I know I said I didn't fix dinner, but I can't all make great food. Vi har været sammen for længe, nej. Ja, mine damer og herrer, så er vi dressed op i dag. Skal vi prøve lykken, for at se om det kan lade sig gøre, og drikke Las Vegas. Det tror jeg ikke, det er gammel nok. Goddag, velkommen til en sizzling day i dag. Det er simpelthen så sindssygt varmt. Vi står lige krydset Arizona-staten, så vi lige kom ind i Arizona. Og vi står her ved den verdensberømte Hoover Dam, som mange af jer sikkert kender fra James Bond-film blandt andet, og har været med i utrolig mange actionfilm. Verdens største dæmning. Den er godt nok stor. Og den, jamen, altså, den holder jo sørger for, at jamen, vi ved ikke, hvor mange milliarder liter vand fra at komme videre. Så det vil faktisk sige, hvis det gik hold på den her dæmning, så vil Las Vegas formentlig stå i vand. Fuldstændig overflødigt. Yes. Og her har vi Nevada. Her har vi Arizona. Her har vi skillelinjen. Og der er med langt ned. Det var lige sjovt. Lige der. Hvor kæft, hvor det varmt. Det er sygt. Det er i hvert fald mere end 100 Fahrenheit. Det er på grænsen til at sige, at det faktisk ikke er til. Sådan, drenge. Der var den. 1000 miles, drenge. 1000 miles er vi lige. Det står der, kan I se. Hold kæft, hvor sindssygt. Det er 1600 kilometer. Det er fandme i år. Det er rigtig meget. Og nu er det heller ikke sådan mere. Det er faktisk til at holde ud nu. Her er Arizona. Som Johnson vil have sagt, det er... Sådan er det jo. Vi er på vej til Flagstang. Flagstang, ja. Vi skal ind og sove et sted her i nat. Have lidt mag og et bag og en fag og hvad ellers skal finde ud af. Magebrød. Magebrød. Sådan nogle gode magebrød med hviløg og hvad der ellers hører til. Så det er jo gur. Men det var faktisk alt herfra. Så I må hilse Kølpin og de andre kompagnoner derhjemme i København speciale. Guten Abend. Drenge, det her det er Arizona part 2. Vi har søgt efter et hotelværelse eller et motel i aften, men uden held. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan det ikke. Vi har virkelig prøvet nu, og nu er klokken 9:30. Og vi har simpelthen givet op, så vi siger rest area. Vi kan se rundt omkring, eller det ved jeg ikke, man kan se, men... Der er ikke en skid mennesker, men der står no overnight parking. Det er sådan lidt irriterende. Men jeg tror, vi tager chancen. Vi har vores eget lille bed and breakfast her. Okay, fedt. Så der siger drenge, det er til morgenmad her. Det hele. No problem. Det gør vi bare, og vi har en lille plan med, at vi siger, om 3 timer, så stopper vi op igen, og så kører vi bare videre over til et nyt rest area. Så kan de jo ikke punke os for at sige, at vi har været her hele natten. Det kan de jo umuligt gøre. Desuden står der, at man skal hvile
Man må ikke køre videre, hvis man er træt, står der. Så vi siger bare, at vi er trætte, hvis der kommer en politimand. Hov da. Hov da. Så er den bil ødelagt. Så vi ses i morgen, gutter. Det bliver... Så er vi bare ved Grand Canyon. Og den er sgu rimelig stor. Klokken er cirka 7:30 morgen. Ikke engang. Nej. Prøv lige så ski. Vi har virkelig sovet ski i bilen. Helt i dag. Men vi håber, det var det værd at komme herud til. Prøv at kaste et blik ud på det her. Det er simpelthen utroligt. Det er egentlig vildt. Fuldstændig vanvittigt. Is. Står vi hernede i Ice Cave i New Mexico. Men hvis du kigger op her til at starte med, så er vi gået ned fra... Jamen altså... Lige heroppe, der er der 30 grader. Og lige hernede, der er der minus et par stykker. Aldrig over. Det holder sig altid lige omkring fryspunktet lidt under. Ja, vi er drenge. Så er vi her i Kansas. Med en rimelig stort omgang ude her. Det er faktisk Sindssygt blæsende. Det rykker simpelthen så meget i bilen. rykker så meget i bilen, og vi bliver nødt til at sætte farten ned. Folk foran, de sætter op farten ned, og vi har set en hel masse med nødblink nu her på siden af vejen. Så det er lidt, det er ikke specielt beroligende lige fra. Så vores plan lige nu er at finde det nærmeste exit, og så lige for at få koldt vand ud og se, hvad der sker. Vi kan ikke fange nogen vejrmelding lige i øjeblikket, men vi mistænker selvfølgelig det hele lidt for at være optagt til et eller andet tornado eller noget. Vi ved det sgu ikke. Ja, så er vi tilbage igen. Drenge, vi er nødt til at holde ind under en bro. Vi ser her, at vi holder ind under en bro nu. Vi har lige fået opdateret vejrsituationen, som det ser ud nu. Og som det ser ud nu, så er der en kæmpe thunderstorm, som de kalder det. Altså en meget kraftig storm med havl også på størrelse, som var det golfbold, de sagde. Golfbold, der flyver ned i hovedet på folk. Og den er helt op til 70 miles per hour, så det er jo altså en fart af 110 km i timen, der er venstre lige i øjeblikket. Så er der lyn og torden for vildt efter en dag med tornado warnings og det hele. Og ja, det er så blevet meget vildere lige pludselig her i løbet af aftenen. Det her, hvor vi bor i, ja, hvad hedder byen der? Hays i Kansas. Yep. 200 miles fra Kansas City. Det går helt af mig. Fuldstændig vildt. Det bliver bare ved. Alright. Giggity, giggity, giggity. Pibbity pat der. Giggity pat der. God damn it. I'm a scat man. I'm a scat man.